Tirsdag morgen, et kvarter over 8, gik trafikken i det berygtede dødskryds i Helsingør, Flønderborgvej, Stubedamsvej i stå. Det skete, da omkring 50 forældre og elever fra de omkringliggende skoler stoppede biler, bybusser og lastbiler i endnu en aktion. De demonstrerende ønsker at råbe politikerne op for at få bedre forhold i det kryds, hvor en kørelærer blev dræbt sidste år i juni, da en lastbil kørte over for rødt og ramte ham. Så må jeg gerne fylde krydset efterhånden, som I får grønt. Det bliver en stille og rolig omgang. Jamen, vi synes, det forpligter, når man sådan vil have en så stor og så tung trafik forbi en skole, eller to skoler faktisk, så forpligter det i forhold til at tage de nødvendige forholdsregler. Det kræver simpelthen, som vi ser det, at man tager nogle helt specielle forholdsregler i forhold til det her kryds. Som du kan se, er der kommer lastbiler fra begge sider, og det hælder kraftigt dernedad, når man kommer op på Kongevejen. Og der kommer som faktisk rigtig mange og tungere lastbiler igennem det her kryds. Så synes jeg et eller andet sted, at man er tvunget som politiker og som magthaver, eller hvad det hedder, til at gøre noget for at sikre os bløde trafikanter. Hvad har I oplevet reaktioner fra bilister? Der har været enkelte, synes jeg, som ikke havde en stor forståelse for det, men det er jo vilkårene, kan man sige. Det forstår jeg godt. Jeg har stor forståelse for, at folk er travlt. Det er også, de har et arbejde at passe. Det har vi jo egentlig også. Men nogle gange må man bare sige, at her til er ikke længere. Ikke? Og nu så må man sætte en streg i sandet og sige, nu bliver man nødt til at gøre noget i hvert fald. Det er ikke sikkert, det er nok. Det vil tiden jo vise, men nu har vi prøvet inden for de demokratiske muligheder, vi har. Nu vil forældre og børn have trafikminister Pia Olsen Dyhr til at se på forholdene. Ja, mine damer og herrer, vi må håbe, at vi har gjort en forskel. Nu har vi i hvert fald prøvet. Vi er færdige. Tak for i dag.